Velkommen til endnu en episode af Kend dit Valsø. Det her det er nummer 3, og i dag står jeg uden for solstolen på Hovedgaden 19. Og jeg skal ind og snakke med dem lige herinde ved siden af. Så er vi her. Jeg står her sammen med Jane, og tak fordi jeg må komme. Selv tak. Du er velkommen. Ja. Det har været en lang tid undervejs, men endelig er vi her. Hvad er din yndlingsblomst i hele butikken? Jeg har ikke nogen. Der er så mange fine. Altså, så er der nogen til jul, der er helt fantastisk. Og så til, her til sommer og efterår, så er der nogle andre. Det skifter hele tiden. Jeg har rigtig mange blomster, jeg godt kan lide. Så her i Solstrålen Blomsterbutik. Og kan du forklare mig, hvad det er? Det er Valsøs bedste blomsterbutik, for der er kun den ene. Nu er der helt den her situation over på Søtorvet, hvor der er butikker, der lukker, fordi der ikke er nok kunder. Hvordan mærker I det? Jamen, nogle gange så er der mere travlt end andre dage. Ja, og det er sådan lidt, hvor folk så sparer de lidt, og så er det dyr med strøm. Så det er lidt forskelligt. Så kommer der lidt færre kunder. Og alt muligt lige fra bryllup og kirkepynt og til barnedåb og begravelser er vi i gang med nu, så det er alt muligt forskelligt, vi laver. Ja. Nu starter vi med begravelser og bryllup og sådan noget. Så gør I dem klar, eller hvordan? Så gør vi det klar, så står vi og laver det, og så kommer der ind i morgen og henter det klokken kirke, og så sætter han det på, og så er det klar til, når det skal foregå. Hvor får jeg spørgsmål fra? Nogle af dem kommer fra Sydafrika, nogle kommer fra Holland, hvor man har dem i drivhus, nogle står i fri natur i Italien, Tyrkiet, de kommer fra alle lande. Og så nogle lande, når det er langt væk fra, så bliver de fløjet til Holland, hvor alle kommer på sådan en aktion, og så kommer de her op til Danmark, hvor vi så køber det. Omkring 2:30 om natten kører jeg ind til Grøntorvet og henter det, som ligger ude i Tostrup. Så kører jeg ind og henter det derinde. Så du kører klokken 2:30 om natten? Jeg henter det, og så kommer jeg tilbage, og så begynder vi at ordne, og så, ja, så lukker vi 5:30. Det er imponerende. Det er meget imponerende, synes jeg. Jeg kan også se, at I har andre ting her i butikken. Ja. Vin, statuetter og andre ting. Ja. Alt muligt forskelligt. Det er, hvis folk skal til receptioner eller fester, så kan de købe det. Og alt muligt delikatesser også. Alt muligt forskelligt, hvis man skal i byen og have en lille ting med. Vil du sige, at Brugsen var en konkurrent til jer? Jamen, det er det. Ja. Ja. Så der vil vi hellere bare nøjes med, at han kan sælge noget mælk. Men sådan fungerer det ikke altid. Jeg tænker, at I har mange forskellige kunder. Hvad hedder det? Nu kan jeg se her. Det er nogen, der har mistet nogen, som er til, eller der kommer andre. Jeg tænker ikke, at det er sådan nogen som os, der kommer og køber her. Men hvad er sådan? Nogle gange, når det er morsdag, så kommer I søde unge mennesker ind. Okay. Ja. Og så, men ellers alle mulige forskellige søde kunder. Meget søde til at komme og støtte os, synes jeg. Ja. Det handler også sådan om begivenhederne, tænker jeg, i forhold til, hvornår de kommer ind. Man kommer ikke bare ind og køber en blomsterserie. Det er mere sådan til specielle lejligheder. Ja, men nogle gange kan de også gå forbi, og så står de, ej, skal lige have noget hjem til min krog foran døren. Så køber de også. Tak for samtalen. Jeg vil sige tak, fordi jeg har set den her video. Hvis I vil have flere kendt i Valsø, så smid et like. Og tak, fordi jeg må komme ind nogle gange. Kan I have det godt? Yes. I lige måde. God dag. I lige måde. Ses.